kan det lade det jeg gør det lærer der de der lader ja. Ja, jeg tror ikke. Det er godt. Godmorgen. Det er godt. Godmorgen til Snuskast. Vi snuser den i kassen i dag. Du skal starte som vi altid starter, og så skal du... Giv mig et link, man. Et link til hvad? Til musikken. Skal vi høre det sammen? Til musikken. Okay. Sådan der. Den på Radioskole. Ja. Det er ret sejt ikke at være en Radioskole og sådan et link til at høre sammen med dig. Hvad synes du om håndaftrykket? Håndaftrykket? Mm. Hvad er håndaftrykket? You know. Nej. Den gule væg and such. Den gule væg? Gule væg. Der er den røde plads, men der er ikke nogen gul væg. I mean, det var originalplanen, men jeg tror bare ikke overgået frøerne, om at blive så real. Jeg har stadig ingen idé om, hvad du taler om. Håndaftrykket den gule væg. Frøerne, you know. De der frøer deroppe, der er nogle frøer deroppe. Det er ikke et håndaftryk. Nej, well, de er vel en del af det, men nej. Hvordan er de der frøer overhovedet kommer der? De er Michaela deroppe, tror jeg. Hvorfra? Fra sumpen. Nå, de er gået fra sumpen hele vejen deroppe. Der er også noget der på toppen af snedbjerget. Okay, men hvad er det, du mener med håndaftrykket? You know. Nej. Hvad er det så, du kan dufte med dine små lille øjne? Det er ikke noget. Jeg vil tilbage til min villager. Man drikker I te sammen eller sådan? Nej, jeg skal ikke slæve en af dem. Ah. Hvor er den lille plankusøn? Så er det bare med derude med plankusøn. Jeg håber ikke, jeg er for høj. Det var heller ikke super lang tid, hvis der er. Hallo? Du går ned i kælderen nu. Kan man faktisk godt høre mig gå ned ad trappen? Ja. Så.
the hell, man? Der er en, der har taget alt spejepølsen. Alt spejrpølsen. Alle spejepølsen. Alt Og den de er nok. kinesiske spejrpølse. Ja. Ja. Hvad skal jeg helst spise? Okay, men så laver jeg bare nogle boller med noget smør. Jeg har stadig ikke løgne for dem, jeg skal gøre. Du spiser ikke løg? Normalt. Ikke rigtigt, jeg laver jo ikke så meget mad selv. Det er det med den her generation. Yeah man, whatever. Kan du høre, hvad der er problemet med den her generation? Det er, de tager alt spejepølsen. Der er generationer, der gør det med spejrpølse. Du er så snøftende. Det bliver jeg så ked af det, men der ikke været spejepølse. Nu har jeg taget lidt spejrpølse. Det er ikke der, griner ikke til, der græder. Græder og snøfter. Hvad fanden? Nogen siger, man ikke skal græde over spildt mælk, men har I nogensinde tænkt på at stjålet spejepølse? Ja, for spildt spejrpølse. Det er rigtigt. Ikke spildt spejepølse. Stjålet spejepølse. Jo. Nå. Ja. Men kom med afdeling til Liams fødselsdag. Ja. Okay. Og så gik igen. Meget hurtigt. De skylder noget. Eller ikke. Nu skylder du din spejrpølse. Ja. Skylder min spejepølse ud med en livfølelse. Jamen, det var hvad jeg lige så. Det lød som sådan en slang for Chuck nu. Skylder min spejrpølse. Skylder min spionperler. Mit spionperler. Mit spyware. Ja, din spypearls. Min kinesiske spyware. Min kinesiske spypearls. Ja. Nej, ikke min kinesiske spypearls. Gud og skylder min kinesiske spyware. Min hvad?
Din penis. Huh? Huh? Fuck! Spionerer de på dig nu? Det ved jeg ikke. Jeg har faktisk lige... Jeg har lige startet spillet op. Nej, jeg kan En stor tekst, hvor sådan, der står, at de spionerer på dig, og vi er fra Kina. Ja. Det er sådan... Alle dem der i Kina, de spionerer sådan noget. Oh, 2 seconds. Jeg kan ikke høre noget, eller se noget. Eller dufte noget. Jeg er helt blind. Helt blind. Okay, jeg kan føle det hele igen nu. Du kan føle alt. Ja. Det ser ikke rigtig kinesisk spejlbæragtigt ud. Det er rigtigt. Men indtil jeg går ind på settings. Ved du hvad, jeg tror jeg har det på kinesisk svejværsprog. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg bliver nødt til at screenshot det der. Nej, fuck. What does this mean? Oh. What does this mean? Jeg kan sådan. Oh, fuck. Kan køre bilen? Jeg kan køre bilen. Nu skal jeg gøre det. Holy shit. Jeg føler mig sådan blandet med musikken. Føler jeg ser sådan en reenactment af sådan... Just footage eller sådan noget. Den psykedeliske krig. Der er et R. Der er et F. Ja. Det er ikke med bogstaver. Det er lidt anderledes, end jeg husker det. Lidt mere. Wow. Hvad er det What the for fuck? musik, det her? What the fuck? Jeg skriver den her. Jeg gider ikke. Oh my god. Hvad sker der? Jeg blev skudt på, af hvad jeg ikke kan se. Nu kan jeg gøre det hele all over igen. Vil du skyde om 3, hvad laver du? Nej. Okay. Holy shit. Holy shit. Jeg ser noget. Hvad er den sådan?
Oh my god. Au. Oh. Dude. Det kinesiske sprog. Det kinesiske spejlrør. Det er for sådan en data til, hvordan Vesten vil gå i krig, hvis de vil gå i krig med dem på et tidspunkt i fremtiden. Er det sådan... det er sådan Kinas data, det samler ind igennem deres kinesiske spejlrør på Steam. Ja. Og hvis vi kan krig med Kina, vi kun havde sådan anden verdenskrigsvåben. Men ja, altså sådan gutter, der aldrig nogensinde har været militæret der. Vi gutter bare ikke kan sådan finde ud af, hvad man sådan lægger sådan noget. Jeg har en granat. Holy fuck, dude. Holy shit. Ej, de kaster den tilbage. What the hell, man? Det må de ikke. Dude, what the fuck? Kan jeg sådan købe en granat? En tillæg på sådan 2000. Det kunne jeg godt. Sådan noget, mand. Det blev for sjovt. Ja, Thinkers. Ja, Jeg er på Synchros. You on the Thinkers? Hvad fuck er on the Synchros? er du on the Chinese spyware? Også kaldt som Thinkers. Oh. Okay, shit. The Untrained Mind. Hjælp! Nej. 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 Jeg vil gerne leve. Holy fuck, det virkede. Okay. Cecil, du skal hjælpe mig med, hvordan får jeg de her 2 villager til at lave en 3. villager? Du skal have 6 med dem begge. Jamen, jeg skal bruge en Minecraft-seksolog. Jeg er ikke en Minecraft-seksolog, man. Ja. Jo, det er så. Kan du ikke skrive i chatten? Spørg afdelingen. Spørg Liam. Kom over til mig. Lige nu. Du ikke gider. Det gør du. Nej. Vil du også ønske, at man kunne koge ting i Minecraft? Jeg får kogt kylling. Ja, kogt æg. Og det der æg er så fucking kogt. Mener jeg. Hvor er du overhovedet henne, man? I min base, dude. Oh my god, der er ikke noget som villagers nu. Jeg har min private army villagers. Hvor
private ø med villagers. Ja, jeg kalder den for Vælgerøen. Ej, det gør jeg ikke. Jeg kalder den for noget meget værre. FC Island versionen af den der Microsoft var ikke bare Kyllingeøen. Jo, men der var aldrig noget stand, der skete i Kyllingøen. Jeg var der ikke. De står bare og chiller, ikke? Ja, her, jeg giver dem nogle grøntsager. Wow. Kan du lide det her rum? Ja, jeg kan godt lide teksturer. Må se, de står og kigger på deres fucking gulerødder. Det kan de vide, hvad de skal gøre med det. Men så kan man jo håbe, hvad her gulerødder. Ja, fordi de kan ikke kigge på det før. Det er ikke nice. Men så ved jeg ikke rigtig helt, hvorfor faktisk. Fix dem. Søg på internet, eller hvad? Jeg tror også, inventory er fuldt måske. Så vil jeg give dem tid til at knalde. Hvad mener du med, at deres inventory er fuld? Jamen, har de ikke et mad inventory? Er det ikke sådan, det fungerer? I don't know, man. Jeg kan trade med dem. Men det er en masse fucking cartographers, bro. De har ikke noget sådan social play. Jo, de er sådan, de har social game med hinanden. Yeah, true. Oh, what the fuck? Prøv at se mig headstone. Ah. Right stuck her. Opening steps to the song. Yeah, stuck. Hvad siger du så? Holy shit, dude. Jeg er sådan stuck her igen. Sådan sjovt. Oh my god. Er du okay? Nej. Jeg går meget ind i hovedet. Help me sacrifice. Jeg var så såret og op igen. Du var sådan en pinball-maskine, sådan en bold, der var sådan blevet med sådan en bounce rundt i sådan hele rummet, der forestiller mig faktisk. Jeg ved ikke, hvorfor de villagers er sådan lucky. Super den der. Kan du ikke søge på, hvad sådan conditions nu er? Se på det, mand. Nej, jeg skal trade dem med fucking papir. Nej, vel. Jeg orker ikke. Jeg har mit eget job to do. I'm hardworking og hardly working. Måske skal der være en til seng til den næste, der vil jo. I'm hardworking og working hardly. Hardworking og working hardly? Det vil hardly working eller hardly working? Det vil work hard and work hard. Work hard og hardly working. I'm working till I'm hard. Hard. Oh, Working. hard till I'm working. Yeah. Hard while working. Ja. Det må være den. Det må være den. Månedlig der? Månedlig der? Nej, jeg tror ikke, den bukser af. Nej, heroppe, så jeg tvinger bukser af. Whoa! Ja, for så jeg tog min bukser af. Hvem taler du til? Der er ikke nogen i det her rum. Hallo? Hallo?
Cornelius skrev til mig ud i det blå i dag, at hun disappointed over, at det ikke var en original bit, den der Hello bit. Og det ved jeg ikke, hvad det betyder. What does he mean by that? Okay. Han skrev... jeg er skuffet. Og så på første tegn, altså, jeg troede selv, I fandt på den der på Hallo-lyden, men det var bare en dum TikTok-ting. Og så skrev jeg, hvad? Og så sendte han bare en gif af katten, der giver mig fingeren. Bro, det er ikke engang sandt. Eller det var jeg ikke, jeg venter du på TikTok. Det var ikke, hvor jeg fik den fra. Jeg fik den fra, at jeg bare sagde hallo til den. I gotta clear my name here, man. Ja, men han gider ikke lidt på, hvad jeg siger. I'm gotta clear my name, your man. Nej. I gotta clear your man. I gotta clear your man, my name. Så I can invent my name. Oh, my name? My name? Hello, My name is... Walter. Hello. Wow. I'm together, your day. Er det ham, der stod og plads med zombies eller hvad? Hvem? Walter. Walter. Okay, men jeg skulle sige til shot der. Jeg skulle sige til sjovt der. Jamen, det er så rigtigt. Ja. Har du overvejet det? Kan du høre det, Storm? Hallo, Walter. Den gyldne ære af trolddom. Stop touching me, Walter. Vikingetiden. Hvad er det, han siger? Han siger... Kan du høre det, Harald? Harald? Den gyldne ære af trolddom. Med en ladeløsning for O. Vikingetiden. Hvad siger han, det? Jeg kan lide den gif, jeg sådan. Hæ? Den gif, jeg sådan. Gift eller sådan. Det er til dig. Jeg har set Asterix stream det der. Roblox? Det er specifikt det der map og spillet. Hvad? Nej. What are you saying, man? What are you even trying to say? What are you even trying to say? What are you China say? What are you trying to say? China say? Jeg skal nok gøre. Ja, jeg skal nok. Det er faktisk ikke sjovt. Det er godt. Spritset er meget godt behandlet af mange små. Meget godt, meget gerne. Meget godt eller meget gerne, Storm? Good. Hvorfor ligger de så ned i deres senge nu? Det er midten om dagen. Nej, no wait. Det bliver mørkt. Jeg føler, det bliver meget uhyggeligt snusser i dag.
føler, det bliver en meget uhyggelig snuser i dag. To breed villagers enclose 2 villagers in an area with at least 3 beds and drop food, either free bread, 12 carrots, 12 potatoes, or 12 beetroots on the ground for them to pick up. Once they have enough Pick up. food and a spare bed is available, they will enter love mode. Wow. And a villager will spawn. Det er bare ikke sandt, fordi det er ikke, hvad der sker lige her. Måske fordi den ene person står i sin kokstolen, så gider det ikke, men... Hey. Jeg synes, de godt vil have en ekstra en i kokstolen. Ja, men kan du så ikke give mig en ekstra villager? Jeg snakker om dig, Storm. Ja, mig? Jeg skulle til at storage alt mit stuff i crafting table. Virkede det? Nej, jeg prøvede så at putte en masse senge og en pen i, men der fik ikke noget. Hvad kan du så sige mig, hvad du prøvede at craft? Nej, man, det kan jeg ikke. Jeg prøvede at crafte en villager station. Jeg prøvede at gå i lock mode. Prøv at gå i hvad? Lock mode. Hvad? Nej, lock mode. Hvad? My die love mode? What? Det er din pick-up line skal være til på baren. Det er godt at sige. My die love mode. Villager love mode. Hvis jeg gætter 16 guldrødder, vil du så gå i lock mode for mig? 12 guldrødder. Du skal bare 12 guldrødder. Hvem skal i 16? Hvem skal i 16? Det er for meget. For meget. Du skal bare have sådan en pose med 12 guldrødder gå rundt, og så kaste dem på jorden, for folk kan sige... Så sige... Hvis jeg havde 3 senge her, ville jeg så lave love mode til mig. Det vil sige... Nej. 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 Det er magisk, dude. Så alle taler altid om at sådan, du ved, let the kindness into your heart, men hvad med let the darkness into your heart?
Der er noget, Ja, men så det er derfor, du giver ondt i bolden. Hvorfor? Hvorfor? Men du hørte mig lige, hvad jeg sagde. Jamen, hvorfor er jeg ond i bolden? Fordi du er typen, der vil sige sådan noget. Fordi at jeg har darkness i mit hjerte? Ja. Fordi min sjæl er sort? Okay, ingen grund til det racistiske her. Wow. Du har aldrig overvejet, at som et eller andet snuskæreste, så kan jeg få dig til at sådan, sige n-ordet. You know. Men det overhovedet, jeg bare kunne sige noget. Nej. Fuck, nu tager poweret væk fra min. Du må være den eneste vej frem. Det må være Det den er eneste. derfor, at hver morgen jeg står op, så begår jeg 8.000 crimes, så jeg ikke bliver arresteret. Hvad vil du gøre? Man kan sige, at jeg har gået en forbrydelse. Ja, jeg har gået 8.000 af dem. Ja, buddy, ja. Newsflash. Newsflash Jeg gør det meget værre. Det er virkelig så, jeg tænker, det gør jeg. Nu er der stedet at sige, okay pal, jeg har gjort noget meget værre. Jeg har gjort meget værre det her. Jeg har dræbt en... Er du sikker på, at han stiller for en parkeringsbøde? Okay, jeg må fucking dræbt en person. Det er meget værre. Det er du ikke har stået for endnu. Jeg har dræbt en i mor og en 8 starving children. Er du ikke en fool nu for at stemme mig for en parkeringsbøde? Ja. Wow, Nice. crazy musik. Den skal være lige. Hvad? Det var virkelig nice, jo. Nej. Bare en hater, det var. Ja, jeg har lavet The Darkness ind til mit hjerte. Og... Men det kan jeg sgu godt mærke. Som ham der, den ene guy sagde, Shawty make me feel like everything gonna be alright. Really make me feel like everything? Everything? How do I feel like nothing? Nothing? Nothing. Nothing at all. Yeah. Hvilken del af pizza-lave-processen er du? Er du everything eller nothing? Altså, pizzaen er enten halv tom eller halv fyldt. Enten så min pizzeria er halv tom eller halv fuld body. Halv fuld body. Everybody. Halv fuld body. En lille abe. Sorry. Jokeren. Jokeren. Hvis du havde chancen for at sådan hænge ud med en sådan etisk Joker? fuld abe. Nej, hvad? Lad mig refresh det. Hvis du havde... Refresh. hvis du havde en etisk chance med at holde og sådan hænge ud med en abe. Med en fuld abe, right? Ikke halv abe. En sådan... Vil du så gøre det? Vil du drikke med en abe? Hvis du sådan var sikker på, at den ikke ville sådan skal. Ja, 100%. Ja. Hvad for en abe snakker vi om? Meget etisk abe. meget god og etisk abe. I don't know,
Måske sådan en sådan silverback. En silverback. Hvis du vidste, at den ikke kom til at skade dig. Like, du ved, at den ikke kommer til at skade dig. Nå, jeg ved den ikke. Ja, hvad downside den så? Der er ikke nogen. Det var sådan en god good Der er time. ikke nogen. Downside. Det kan være, hvis den er virkelig fuld af kærlighed, at den begynder at sådan, hvad hedder det, spise din lus. Det var ikke, hvad jeg taler om. Det er det, jeg tænkte på. Ja, det var jeg. Det er en freak. Okay, hvis du sådan havde chance, hvis du sådan ville, du ved om noget tid, så hæver du ud med en abe. Right. Og du ved, at den ikke kommer til at skade dig. Vil du så sådan bruge prep time til at sådan få lus i din hovedbånd, så at den ikke kan sådan pille den ud for dig? Det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg føler, det er ret rart. Jeg føler, det virker ret nice. Jeg har næsten lyst til at spise lusene fra den. Ja, exactly, ja. Når du har lyst til at spise lusene fra den? Okay. Ja, like, I kinda get it, you know what I'm saying? Jeg tror ikke, det smager så virkelig godt. Nej. Men sådan, jeg synes, det er for hyggens skyld, at det er Men du kan pille dens lus ud. Men du behøver ikke at spise dem. Ja. Oh, well. Du Det kan gør jeg jo give den til den. Right. Men jeg føler, det er disrespektfuldt. Både for lusene, for mig og aben. Okay, jeg gider bare ikke spise lus. Ja. Okay. Så du siger, du ikke kan lide aben? Nej, jeg siger, jeg kan ikke lide lusene. Hvad hvis jeg bare, der ikke var nogen abe, men jeg fik lov til at spise nogle lus? Hvad nu så sad med sådan nogle lus, og fik lov til at pille aben ud af dem? Ja. Nogle aber, der sidder inde i den. Ja. Den bedste side af den. Hvis du sådan fik chancen for at hænge ud med en abe, hvilken nogle sådan objekt skulle du så sådan bringe med? Lus. Virkelig mange lus. Nej. Okay, men sådan, du ved, hvis jeg var en abe, og folk blev med at bringe mig en lus, så ville jeg sige det som sådan en racistisk ting, right? Det er sådan, okay, du har bare sådan Ja, sure. pre-interned notions om, at jeg kan lide lus. Jeg vil... Det er fedt. Jeg vil bringe, så jeg kan få en kopi. Altså, må jeg vælge hvilken som helst sådan item? Sådan... Nogensinde. Ja. Så vil jeg finde en kopi af den der abe research film, der var lavet. En film, der var lavet til aber. Og så... Er du røget også ud af serveren? Ja. Okay, så viser der den. Så vil jeg... Det var lidt den der research... Der var en film, der var lavet til specifikt aber, til chimpanser. Hvilken film? Hvad hedder den? Jeg tror ikke, du kan finde den på markedet på den måde. Jeg kan vel søge på den. Vi snuskaster den. Wow. Jeg viser dig serveren. Er jeg også på Minecraft også nu? Ja, Okay. jeg viser dig serveren. Yeah, we starter die. Nej, men det er fordi, de er ret svært ved at lave tests på aber, fordi at de gider ofte ikke at lave tests, fordi de ud af det. Selv hvis de får sådan juice eller sådan frugt ud af det, så de ofte bare sådan, whatever. Men de vil teste... Ja, fordi de er dogne. Ja, men de vil teste, hvordan at... det er ikke sådan, at de handler om dogne, men like, jeg kan ikke godt forstå dem. Like, hvorfor skal de gøre det her for dig? Nå, jeg 100%, men alle dyr er sådan programmeret til at være sådan så dogne som overhovedet muligt, fordi at sådan alt sådan jeg tror, det er nemmere at altså få fjernet det, for eksempel for en hund. Ja, men det er fordi, de er virkelig food motivated. Og jeg ved ikke, hvad... That's my point. Min pointe er, at aber er meget mere kompleks motivated. Generelt, og de har brug for meget mere stimuli i forhold til hjerne og sådan noget. Men sådan... Hello? True that. Okay, men hvad var det, den film hed? Jeg ved ikke, jeg kan godt prøve at finde den... jeg tror ikke, man kan få den i offentligheden.
Den der med er aben, også som virkelig der sådan dårligt. går bananas og fucking sådan hiver hende deres ansigt af. Nå, nej, jeg snakker om en film, der var lavet til aber. Spændende. Ja. Yeah. Synes de, den var god? Ved man det? Var der sådan abe-reviews? Pointen var nemlig at teste nogle ting af og holde deres opmærksomhed, fordi man kan ellers ikke rigtig normalt holde deres opmærksomhed. Og det var faktisk første gang, at for normalt har de normalt plejer at gøre, det er at sådan, testen gik, det var en researcher fra Japan, som var meget sådan, fascineret af, hvor meget aber sådan, forstår intention og mønstre på den måde, sådan, hvor sådan, han tog sådan en han tog en video af sig selv, og så tog han sådan en hånd, og så sådan, ville han tage den samme plastikdyr 2 gange, og sådan 3. gang ville han tage det andet. Og så ville havde vi sådan en eye tracker for at se, om æggen kiggede hen mod det dyr, han plejede at tage, eller det dyr, han sådan nu ville tage, ikke? Eller det var bare totalt random. Men det, de ofte havde svært ved, det var, at de kunne ikke rigtig motivere dem til at rigtig koncentrere sig om, hvad der foregik i videoen. Og sådan, normalt, når de laver sådan nogle tests, så feeder dem, så har de sådan et sugerør, hvor de bare kan få sådan uendelig juice. Men selv det er ikke rigtig nok. Ja. Så efter mange år, så lavede han sådan, hvad der kunne være mest så spændende for en abe, og samtidig have de her tests samtidig, og det virkede. Og man fandt ud af, at de kigger ret meget på intention på næsten præcis samme måde, som mennesker gør. Men it makes sense, at sådan, at de virker sådan meget ens som os, fordi sådan, vi har jo sådan en common ancestor. Jo, men det er også blevet så fascinerende ved chimpanser, er jo at deres adfærd er sådan, like, jeg synes nogle gange, det er meget sjovt, hvor meget som mennesker vi føler, at vi sådan er så meget anderledes og overlegen end dyr, men vores adfærd er 99% ens med en chimpanse. Ja, men det er også, det provokerer mig også virkelig meget, at der er sådan folk i den her verden, som der sådan legit ikke tror på, at vi er dyr. Og jeg har folk, der når jeg har sagt sådan, at okay, men vi er dyr, og sådan kigger på mig og været sådan legit insult, og var sådan, kalder du mig dyr? Jeg siger, nej, jeg kalder ikke dig et dyr, jeg kalder alle mennesker på hele jorden, der nogensinde har eksisteret og kommer til at eksistere dyr. Og det bliver det virkelig fornærmet af. Jeg tror, der er nogen, der prøver at sove sådan der slutskasse, hvor du de lige. Ja. Så du i snuskassen, dude. Ja. Og nogen gjorde forhåbentlig. Nogen gjorde, ja. Okay, er det den her film, taler om? Spy Mate? Chinese Spyware? Nej, det er ikke Spy Mate. Det er ikke Spy Mate. James Mono's Super Detective. Det var, det er sådan en crazy look. Hvor ser det så crazy ud? Lucky Mugger. Det er en mugger? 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 Det havde plejet min hvor min hund hed. Mugger? Mugger. Mugger? Mugger? Er det den her film? Jeg tror ikke, den er released til offentligheden på den måde. Sådan. Mener du, den ikke er released? Jeg tror ikke, released til offentligheden, men jeg tror ikke, den er ikke, altså det er ikke en film. Det er sådan en, altså for en abe er det nok, men for os vil jeg nok sige, det lyder mere sådan en oldskoolfilm. Der er ikke lige noget som sådan, de tog med op i sommerhuset og filmede med dine venner type shit. Okay, men jeg vil stadig gerne se den. Jeg kan prøve, om jeg kan finde dem. Jeg kan også, jeg kan vente dem. Jeg fandt en video, som jeg gerne ville tale om det, men jeg fandt ikke selve tingen, men den deler jeg bare lidt. Jeg vil altså se den. Jeg vil gerne se den. Vi burde se den til en adsko filmaften. Og nu det virker som bare de kedelige film. Tror jeg også, det er.
Nej. Although, det var første gang, at de aberne stoppede, nogle gange glemte at suge på Juice tingene, fordi de faktisk blev så invested i den, så... Er det den der? Altså, det er YouTube, der starter op. Kvinder, de kan jo fandme kolde munden lukket, altså. Det er jo bla bla bla, jeg så det der. Jeg ved ikke rigtig, om man kan finde selve... Prøv at kigge i sources nu. Det siger vel, hvad den hedder. Det siger vel, hvad den hedder der. Right. Maybe. Og jeg fandt den her, det synes jeg var... Det synes jeg var ret sjovt, i sådan en hun skide på sko. Måske skip den her, I guess. Neutral look reach. True. Ja. Okay, men vil du ryge en hvad hedder det, cigaret som en abe? Ja, jeg ved. Vi kan være post. Okay, vil du drikke med, eller hvilken abe vil du drikke med, hvis du ikke var sådan sikker på, at den ikke ville skade dig? 100% en orangutangen. Hvad? Nej, hvis du ikke var sikker på, at den ikke ville skade dig. Ja, at jeg vil ikke regne med, at den vil sådan angribe mig. Nej. Vent. Hvis du ikke var sikker på, at den ville skade dig, ej. Men jeg er så forvirret, så du siger, hvis jeg ikke var sikker på, at den kunne... Sig det ordentligt. Nej, du siger det underligt. Du mener sådan, hvor jeg ikke er sikker på... Det giver mere mening i kontekst lige om. Det er fordi, at samtalen handlede om, at aben ikke ville skade dig, og nu siger Storm, at hvad hvis aben godt vil skade dig, eller kunne skade dig, eller ikke ville, men kunne... Hvad hedder det nu? Om jeg vil, hvis jeg sådan skulle ryge den til, at man efter ikke ved skade mig, så skulle jeg fandt en orangutang eller en gorilla. Hvis det skulle jeg fandt videoen. Så skulle det være en chimpanse. Jeg vil ikke gå for tæt på en chimpanse. Men sådan så. Altså, de er sådan meget, meget korte. Men jeg ved ikke, om det er dem alle sammen, men det er i hvert fald nogle af dem. Ja, nej, et chimpanse er mit svar. Jeg soler ikke ved dem. Jeg ved ikke, om man... Den er rigtig på YouTube. En share her, I guess, jo. Men du vil ikke stole på en bonobo, Ava? Er de ikke ret små? Jo, nej, det er ikke dem, og jeg vil stole på dem. Det er derfor, jeg er med dem. Vent. Hvad? Altså, Du sagde... Ja. Altså, det er en abe, som sådan, vi ved ikke, om kan angribe dig eller ikke. Vil du så stadig chill med den? Og så siger jeg at Bonobo var en af de bedre, fordi at de tror jeg er måske en smule mere chill. But I don't know. Jeg føler sådan, hvis jeg ikke var sikker på det, så skulle det nok være sådan en gorilla. Fordi gorillaer er som regel relativt chill. Men de kan også godt være sådan... Jo, gorillaer... Jeg giver dig de her videoer. Du har ikke sendt dem på mig? Nej, men jeg kan ikke... Jeg ved så bare ikke, at linket til, hvor jeg fandt den, fordi at de er alt for store, og jeg kan ikke rigtig sende den til dig, for der er. Okay. Kan du ikke sende et link til mig? Jo, jeg sender et link til siden. Men jeg tror ikke, videoer er på YouTube som sådan. Men nej, gorillaer er virkelig chill. Som regel. Jeg tror, en mindre abe ville være bedre at tjene med.
Ja, jeg tror du er ret. Det kan den her I også. guess. Men, I don't know, fordi sådan... Hvis jeg så skulle sådan bare vælge alle aber, så ville jeg vælge en orangutang. Og det er jo ikke et specielt lille abe. Så det er den abe, jeg tror, der har mest faith i, ikke vel sådan hive mit ansigt af. Nej, bare sådan en virkelig lille abetype. Det er jo ikke sådan... Nå, okay, men jeg vil stadig regne med, at en orangutang vil gøre mindst skade. Eller noget. Jeg tror simpelthen ikke, de vil gøre noget. Orangutang vil gøre mest skade. Dude, en orangutang... Har du nogensinde set en orangutang? Har du nogensinde Sådan, mødt en orangutang? har du nogensinde... Ved du noget som helst om orangutanger? Ja, Sådan, virkelig, nu de mindre store du sådan og scary. fucking... Nej, det er de store, og så er det sådan et kæmpe forehead. Og så er de rødhårede, og de er virkelig nyttede. Det er lyttet, men det er stadig ret scary. Ja, at du synes, Nej, de dude, de er overhovedet ikke Like, scary. jeg synes, en bjørn er virkelig sådan lyttet, men Okay, de er stadig ret scary. nej, se, der er jeg enig der. Jeg vil ikke gå hen til en bjørn, fordi selvom jeg synes nuttede, så de er scary. Det der med orangutanger er, at sådan, no mindre hvis du sådan straight up sådan fucking dræber deres børn, eller beater det shit ud af dem, gør de ikke noget. De er meget sådan, hvad hedder det nu? Selvfølgelig ikke gå op til dem i det vilde, fordi de er stadig vilde dyr. Og jeg fandt flere med det her linkstorm. Okay, Men hvad hedder det nu? Men orangutanger? Det er specifikt inden for konteksten af sådan at drikke med aben. Right? Aben er også... Ja, dude. En fucking orangutang. Dude, orangutanger er sådan de mest docile animals sådan i den her fucking verden. Dude, orangutanger er så chill. Og sådan vil legit ikke gøre noget. Du kan sådan... Så sådan sætte dig ind, hvis du faldt ned i sådan en orangutangbur, og du bare sad stille og kiggede på den, dude. Det ville bare sådan... Den var sidde og tykke blade og fucking ignorere dig. Dude, orangutanger er virkelig chill. Dude, hvad fuck laver jeg? Oh my god, er hele vejen herhenne? Jeg føler faktisk, I'm sorry, jeg recommended det her soundtrack. Nej, ja, orangutanger er nogle af de mest fucking chill-ass dyr, ved jeg. Sådan, jeg føler, at de ligger sådan reelt på sådan en level som capybaras. Bortset fra, at de sådan har ret stærke arme. Det tror jeg ikke på. Det er sandt. I er bare ignorant, okay? Orangutanger. Jeg synes ikke, at det her Kent Parson guy lave... Nej, men det er så sagde. Jeg så jeg påstår det der. Jeg husker, at shit var meget mere chill, men jeg glemte, der var sådan de der involuntary, sådan... Ikke involuntary, det voluntary, I don't know. De der fucking crazy outbursts der. Rah! You know? True. Men nej, men sagen for orangutanger er virkelig chill, det. Så Minecrafts musik igen? Hele min fucking inventory forsvandt, men alle tingene fra chestene er der ikke. Igen? Eller ikke hele min inventory, jeg havde sådan, alle de ting, jeg havde taget i det stykke tid, er forsvundet. Men de ligger ikke tilbage, hvor jeg tog dem fra. Ja. Det er lidt noget. Ja, den er nok lidt fucking med det der reset. Jeg tror godt, jeg kunne stoppe den for at reset så meget, hvis jeg What talte mere the om det. hell? Jeg mistede min fucking sugar box. Nej. Det er sugar box. Ja, og jeg havde fucking 3 stacks læder i. Er der ikke sådan... Og fucking sådan bøger og sådan noget. Dude, hvis den ikke er... Jeg håber bare, at fordi jeg var i din base og tog noget papir, så hvis den ikke ligger i din base, så crasher jeg helt ud. Og hvis du rører ved nogle af tingene i Storm, så crasher jeg helt ud. Nå, du er ikke hjemme, så det er meget.
Nej, hvor har du fjernet dit æg? Storm. Hvad? Der var du på at sove. Hvad? Ej. Er det her seriøst? Okay. Jeg tror, det er den her. Nej, glem det. Jeg var fucked. Hej. Ja. Oh my god, bro. Oh my god, jeg havde brugt så lang tid, og jeg havde lige brugt alle mine diamanter på at lave et fucking... Oh my god. Enchanting table. Fucking skid mig. Nå. Og så kan jeg lave flere sådan resets med vilje, så den crasher mindre. Ja. Jeg synes, der var kommet flere folk på serveren. Som sagt, jeg kunne også betale mere, men I don't wanna. Men det er fordi, at det er noget med rammen. Jeg tror, det er rammen, der går over nogle gange. Men det, er sådan, det virker til, at det er sådan accumulator i løbet af dagen, og så sådan på et tidspunkt, så er den sådan... Gør den crazy. Ja. Ja. Det er jo... Nu lytter jeg til noget andet af C418's musik. Fair nok, jeg hører ikke noget på. Er du ikke med på den? Jo. Jeg er ikke med på den. What the hell? Dude, jeg er så salty. Ja, altså fordi, at det kan da crazy, hvor meget sådan, det har gjort i forhold til, at du har mistet en helt chokobox med vigtige ting, og man så sådan afdelingen fik sådan en ekstra sådan hammer. Ja. Det er virkelig fucking. Jeg har også mistet nogle ting, men der ikke var nogen vigtige ting. Så sådan, ja. Jeg kunne mistet alt. Ja. Men det var sådan virkelig bare det værste. Fordi jeg har været ude og fucking dræbe så mange... Oh my god. Fucking 2 stacks, bro. 2 stacks. Oh my god, det tog mig så lang tid at finde det diamant der. Jeg føler noget så unlucky i dag. Det er sådan alting. Hvis I gerne vil donere nogle bøger, fordi jeg vil stå alene, så vil jeg være meget, meget grateful. Jeg har mistet faktisk alle mine bøger på et tidspunkt, så jeg har ikke nogen. Altså, der er masser af papir selvfølgelig. Der er en vælger, som jeg selv er bookshelf, som man kan ned om til bøger. Så mange emeralds. Jeg tror, jeg har 12.
ved, du har en hel masse diamanter. Jeg har lige mistet alle mine diamanter. Kan du sådan ofre mig flere? Sorry, jeg har skruet nærmest helt noget for dig. Det er meget højt for. Ja. Hvad siger du? Jeg har lige mistet alle mine diamanter. Kan du sådan ofre mig sådan 2 eller sådan noget? Ja. Så er det dårligt. Fordi, eller ikke 2, 4, tak. Hvis du har til spare. Ja. Tak. Og hvor meget er det de der book-ting koster? De koster 9 emeralds per. Damn, dude. Men du kan også, jeg har købt nogle, du kan få noget med mig her også. Jeg er lige i, hvad hedder den, så kommer jeg kom til dig. Nå, er du klar til at lave outroen? Allerede. Den store fisk, det skal kun når munden står højst på dagen. Hate me, still trying to replace me. Chase me, tell me how you hate me. Erase me, wish you never dated me. Lies, tell me lies, baby, tell me how you hate me. I bet you don't kiss her with your eyes closed. I bet you